Hej friends, og velkommen til den her YouTube-video. Der er gået så længe. Det er helt mærkeligt, jeg føler, man er sådan helt nervous igen. Uff, det er helt mærkeligt faktisk. Men ja, det er jo, hvad der sker, når man holder en lille break. Nej, men jeg havde lyst til at pick the camera up today. Fordi jeg tænkte, at vi skulle lave, eller jeg vil lave en lille what I eat in a day. Og det her, det er så en fridag, eller hvad man skal sige. Så den dag, hvor jeg ikke arbejder. Det er totalt regnvejr udenfor, men det er på en måde også lidt hyggeligt. Men det har virkelig også været godt vejr her på det sidste. Altså, der har været mega meget sådan solskin, og det har været sådan op mod de der 19 grader nogle dage, sådan, så det har været vildt dejligt. Det giver altså bare et godt humør, det gør det virkelig. Så jeg tænkte egentlig, at vi bare skal til at komme i gang. Klokken den er lidt over 8 lige nu. Jeg vågnede af mig selv klokken 7. Det ved jeg ikke lige, hvorfor jeg gjorde. Det er egentlig meget fint. Så er man oppe og i gang og det hele. Jeg har startet på en uddannelse. Det er en uddannelse, hvor de går ind for, at man ikke spiser, hvad skal man sige, jamen altså korn og mælkeprodukter og svin og sukker. Og det prøver jeg jo sådan lidt at efterleve. Altså sådan, jeg gør det totalt i mit eget. Altså det er ikke sådan, de siger, at man ikke må. Det er sådan, det er bare det, de går ind for. Og så må man jo selv i forhold til ens egen livsstil, hvad der passer til ens livsstil, fordi det skal jo aldrig nogensinde være sådan, at det er noget, der ikke, hvad skal man sige, passer til ens livsstil, eller hvad man skal sige. Altså sådan, det er sådan, der er nogle ting, hvis det er sådan, den ene dag, jeg har lyst til at spise, altså sådan et stykke brød, så gør jeg det. Men sådan, altså, overall, så prøver jeg sådan at holde det. Og jeg er faktisk også, jeg drikker faktisk også mælk, eller kaffe med mælk, altså halv havremælk og halv let mælk lige nu, fordi at jeg bare sådan, det kan virkelig godt lide, det er sådan en treat for mig, eller hvad man skal sige, altså det er bare sådan en ting, jeg, det er sådan, det har jeg ikke lyst til at give slip på lige nu, og det giver mig glæde i min hverdag, eller hvad man skal sige, så det er sådan en ting, det vil jeg bare gerne stadigvæk beholde, og så må jeg jo tage de konsekvenser, det har, agtigt. Ja, det bliver spændende, så jeg spiser også lidt anderledes, end jeg sådan normalt har gjort. Men det er mega fedt, fordi man kan også mærke nogle af de fordele, det har, alle de her ting her, ved at ikke at spise. Altså kornprodukter for eksempel, jeg er sådan meget mindre oppustet. Det er virkelig vildt, men det snakkede vi sådan om på et tidspunkt, da vi havde undervisning, at det her med, at jeg kunne virkelig mærke, at jeg sådan var mindre oppustet, hvilket var altså sygt nice. Og så, jeg ved ikke, om man kan sige, jo, man kan godt sige, at jeg har tabt mig, men det er sådan, altså det kommer, det er sådan, det er på en sund måde, fordi at det er også noget, de har sagt, altså man kommer til at ændre sig, altså sådan en del, og de vil faktisk gerne have, at man tog nogle sådan før- og efterbilleder og sådan noget, fordi at man kommer til at ændre sig sådan, den tager et år, den her uddannelse, så når man sådan er færdig, så vil man også kunne se en kæmpe forskel, har de sagt, både sådan med hud og hår, og altså hvis man efterlever de her ting her, eller prøver i hvert fald. Men altså de fleste af os, vi kommer jo med forskellige sådan skavanker. Altså sådan nu er jeg den, der er yngst og sådan noget her. Og jeg kommer jo i forhold til bare sådan gerne vil lære en masse, og lære en masse om mig selv, lære mig selv bedre at kende, komme på en selvudviklingsrejse. Og så vil jeg jo gerne forbedre min hud. Ja, så det er jo en, det er jo i hvert fald en kæmpe stor del af det for mig lige nu. Men hvem ved, hvor man er om et år? Det er der jo ikke rigtig nogen, der ved endnu. Så ja. Og en lille detalje, så har jeg fået min spisebordslampe op. Yay! Så det er så hyggeligt i min lejlighed, efter jeg har fået den her op. Jeg er så glad for, at jeg har fået den op. Jeg er virkelig glad for, at jeg har fået den op. Altså, det er sådan, so cute. Det er utroligt, hvor sådan en lille ting bare kan gøre en så glad, og sådan føle sig meget mere sådan
hjemme i sit egen sådan lejlighed, eller hvad man skal sige, det er altså ret, ret nice. Så det har også været gjort i sådan et år nu. Jeg har jo boet her i lidt over et år, flyttet ind 1. marts 2023, så jeg har også boet her et stykke tid nu, men det giver bare noget til lejligheden. Altså, det er så dejligt og så rart. Virkelig, altså. Jeg, i og med, man ikke må få, eller man må gerne få korn, men det er sådan, det er jo op til en selv, kan man sige. Så i og med, at jeg sådan prøver at holde mig lidt fra korn, der har jeg lavet en portion stenalderbrød. Så jeg vil lige proppe sådan en skive her ind i min airfryer. Det jeg så plejer at få til for det meste, og det der er med det, det er sådan generelt set, så sådan anbefaler de, at man ikke spiser noget sådan sukker til morgenmad. Så sådan altså frugtsukker og bare sådan generelt sukker, altså ting med meget sådan sukker i. Uanset om det er altså frugtsukker eller hvad det er, fordi at så starter man bare på en måde dagen med at ligesom være sådan op i de høje altså så starter blodsukkeret jo bare med at være sådan højt fra starten af dagen i stedet for sådan at sådan keep it stable over sådan igennem hele dagen agtigt. Jeg prøver at lade være med at spise alt for meget sådan sukker. Nogle gange så bliver jeg nødt til at skifte lidt ud, fordi at jeg gider ikke hver morgen spise det samme, som jeg spiser i dag, faktisk. Fordi de sidste 2 morgener, der har jeg så spist chiagrød med Alpro yoghurt, vegansk yoghurt, og hindbær, jeg sådan har varmet op, så det er blevet til sådan en hindbærgrød-agtig noget, og så puttet det i. Og så har jeg bare puttet jordbær ovenpå, og en masse sådan frø og nødder, og noget mørk chokolade for at få noget sådan sundt fedtstof og sådan noget der. Men i dag, der tænker jeg, at jeg skal have et spejlæg, måske 2 spejlæg, få noget protein, og så har jeg mit fiber herover, og så har jeg noget kål, som jeg har stegt på panden i går til min frokost, og nogle gulerødder, som jeg faktisk tænker, at jeg bare lige varmer op på panden igen, som jeg tager nu her. Og jeg steger det hele i økologisk smør, hvis jeg vil. Lige nu bruger jeg bare den her. Men det er faktisk noget, vi har fået anbefalet, at det er en god idé at bruge det altså sådan til alt, i stedet for at bruge olivenolie. Der er mange sådan myter omkring forskellige sådan, altså stegeolier og alt sådan noget her, men altså de anbefaler der på uddannelsen helt sikkert, at man bruger en økosmør. Så er der også lidt dyrevelfærd i det på en eller anden måde jo. Altså, også fordi, at det er noget med, at det ikke er særlig sundt olie, når det bliver opvarmet til bestemte temperaturer, og det er olivenolie altså heller ikke, uanset hvad folk siger. Der sker en eller anden form for ændring, hvor at de bliver usunde, de her olier her. Så ja, smør it is, og så får jeg noget hummus til, tror jeg, til resten af maden, som jeg kan dyppe med gulerødder i, og ja. Så, og måske en halv avocado også for noget healthy fats, selvom der jo er sunde fedtstoffer i brødet her. Og jeg drikker jo stadigvæk ikke, altså jeg holder mig stadigvæk til det her med, at jeg drikker ikke kaffe til min morgenmad. Jeg drikker det først efter, jeg har fået morgenmad. Så jeg laver lige en te nu, og det bliver den her te. Stress A Complex Tea. Jeg ved ikke, om man kan se en skid. Men der er i hvert fald lemongrass, hjertensfrød, baldrian, rød humle, passionsblomst, kamilleblomst. Så der tager jeg egentlig bare lige sådan et tefilter her. Og så putter jeg bare lige en teskefolie-agtig. Og det er lidt sjovt, for den lugter faktisk lidt specielt.
Den er meget sådan, jeg ved ikke engang, hvad man skal kalde det, og så lukker man bare til her. Mega smart. Jeg tænkte lige, jeg vil vise jer, hvilke kosttilskud jeg tager lige nu. Fordi at vi har nemlig fået nogle kosttilskud i forbindelse med uddannelsen og det her, og dem tager jeg jo så sjovt nok lige nu. Okay, så lige nu om morgenen, der tager jeg to af dem her. Man skal tage to af dem her tre gange om dagen. Jeg glemmer det lidt en gang imellem, men jeg får i hvert fald mine to om morgenen. Så tager jeg to af dem her om morgenen, og så tager jeg en af dem her om morgenen. Om aftenen, sådan ved aftensmadstid, inden jeg går i seng, der tager jeg den her, to af dem, magnesium og tryptonat, som er en aminosyre. Så tager jeg også omega-3, og så tager jeg dem her, og så tager jeg det der. Okay, så det jeg egentlig gør, det er, at jeg lige laver sådan en lille cocktail. men ja, det her, det er noget, der hedder Valefors. Det giver god fornemmelse i maven. Calcium bidrager til fordøjelsesenzymernes normale funktion, så det er sådan til fordøjelsessystemet. Så ja, det tager jeg bare lige en lille squeeze i, og det er vigtigt, at man lige ryster. Sådan der. Og så skal der 15 dråber af det her vitacin i, og det bidrager til organernes normale funktion. Så det gør bare, at det hjælper ens organer med at fungere bedre. Så 15 dropper i af dem her. Sådan der. Og det her, det skal så tages. Man kan også putte det i en smoothie, hvis man vil, men nu får jeg ikke smoothie til morgenmad lige i dag. Så det er bare en, jeg tror faktisk, det er to spiseskeer. Men jeg plejer at spise en, og så kan jeg godt finde på at tage en skefuld senere hen på dagen, så en spiseskefuld. Og det tager jeg mange gange, imens jeg er i gang med at spise eller sådan noget. Den har sådan en citronsmag, så det er ikke fordi den smager sådan af fisk eller noget. Men og så tager jeg mine piller med ind, og tager det her med ind. Og så kan jeg drikke det her til mine piller, så jeg ligesom får det hele i en køre-agtigt. Så det er simpelthen morgenmaden i dag meget colorful. Det er mega dejligt, også forsynet. Så det er sådan det der med, at man spiser også lidt med øjnene, kan man sige. Så nu vil jeg lige spise min mad i ro og fred. Imens Lilla og Gunn Holt starter dagen med at krydse grænsen til Costa Rica, der synes jeg ikke ønsker. Men min veninde, hun har faktisk lige skrevet til mig, om jeg i aften vil med hende til Aarhus, fordi at hun skal have, hun flytter til Aarhus her i starten af maj, tror jeg det er. Og dem, der bor i den, dem der lejer den lejlighed lige nu, som de skal bo i, de havde nogle ting, som de gerne vil give til dem eller sådan et eller andet. Så hun spurgte, om jeg ikke ville med til Aarhus i aften. Så det har jeg sagt ja til, for lige at komme lidt ud og hygge lidt sammen med Sille. Det er altid hyggeligt, sådan biltur, det er seriøst noget af det hyggeligste. Sådan, man får bare de bedste snakke på sådan en biltur. Det er bare så rart, så hyggeligt. Så jeg ved faktisk ikke lige, hvad jeg gør med aftensmad, så jeg tænker bare, at det bliver et eller andet nemt. Men jeg har også en lækker frokost i dag, jeg skal have, fordi at jeg har været på arbejde i går. Det er sådan, jeg er lige startet-agtig, men det er nede på Fratelli, en pizza, eller italiensk pizza-restaurant, tror jeg, det hedder. Du kan også få enten pizza dernede, men
Ja, der var jeg nede i går på min første prøvevagt, og det gik mega godt og sådan noget der. Og så må man åbenbart, så må man åbenbart bestille noget, inden køkkenet lukker, så man så kan tage med hjem. Men i og med, at jeg kom sådan sent hjem i går og sådan noget der, fordi man får sent fri, fordi det er sjovt nok om aftenen, man jo er der og sådan noget, fordi det der gæsterne er der. Så tænkte jeg bare, jeg skal da gemme det til i morgen. Så jeg skal have det til frokost i dag, så jeg bestilte en salat med laks og tirerejer. Så ja, det skal jeg nok vise jer det hele, når jeg skal til at spise. Jeg tror, jeg skal have en kop kaffe lige om lidt, og så vil jeg se lidt videre på Først til Verdens Ende. Det var mega hyggeligt, fordi at min mor, hun kom herned i forgårs aftes, og hyggede sammen med mig i lejligheden. Og så vi Først til Verdens Ende, sæson 4, så vi de første to afsnit. Og så var jeg sådan, gud, hvorfor har jeg ikke set det her før? Fordi det er jo mega, altså det er jo mega godt. Det er jo mega, mega sjovt at se, synes jeg. Og så jeg tredje afsnit og fjerde afsnit. Og at, ja, jeg er begyndt at se det her Først til Verdens Ende. Og det er bare mega hyggeligt at se, synes jeg. Sådan, jeg ved ikke, sådan, om der er nogen af jer, der andre, der sådan kender det her med, at hvis I er gået igennem lidt sådan en livskrise, eller sådan en, altså for mit vedkommende et breakup, og sådan noget, der sådan har været fucking hårdt, og har vendt op og ned på en eller anden måde på ens liv, selvom det ikke har vendt op og ned på ens liv. Altså sådan, det er jo basically stadigvæk det samme liv, man alligevel overhovedet ikke det samme liv, man lever mere-agtigt. Det er sådan, det er den gamle del af ens liv, der sådan lidt er, den er her ikke mere-agtig. Nå, men det jeg vil sige med det var, at jeg har slet ikke rigtig kunne sådan, det her med at se tv og se film og sådan noget, jeg har altid været vildt god til at sådan at være i mit eget selskab og elsket og sådan at se serier og alt sådan noget her. Men det har jeg ikke rigtig kunnet, jeg har faktisk ikke rigtig kunne lide det her på det sidste. Og jeg ved ikke rigtig, hvad det handler om. Om det, fordi det handler for meget om kærlighed og alt sådan noget her, og at det får en til at tænke for meget. Jeg ved ikke lige, hvad der er med det, men jeg tror i hvert fald sådan noget her og sådan noget, ikke, det er jo ikke reality, eller på en måde, det ved jeg ikke, hvad det er. Men det er sådan, det er bare sådan noget, det er sådan rart at se, og det er underholdende, og det er real life, og sådan, jeg ved ikke, det kan jeg bare godt lide at se. Så det er sådan, ja, godt tip herfra, hvis det er, at hvis du mangler et eller andet, og hold dig under noget underholdning, ja, som ikke er spillefilm eller serie eller sådan noget. Så Først til Verdens Ende på TV2 Play. Mega godt. Jeg tænkte egentlig lige, at jeg vil lave en lille hud-skin-update, fordi som I kan se, så er min hud virkelig slem. Og det er sket over de sidste par dage, lige herover, og også hernede lige nu. Og sådan, jeg ved godt, hvad det er. Det er sådan, det er faktisk det, der er rarest ved det, at jeg nærmest godt ved, hvad det er. Jeg ved ikke, om jer, der sådan har problemer med jeres hud, om I sådan kender det. Men det er det her med, at sådan, jeg drikker jo næsten aldrig alkohol. Altså sådan, jeg holder mig væk fra det, fordi jeg ved, at det her, det sker. Fordi det bare stresser min krop. Men jeg var op og besøge min veninde i Aarhus i fredags, sammen med nogle af mine andre veninder, og mødtes med nogle fra min gamle gymnasieklasse, der også bor oppe i Aarhus, så det var sygt hyggeligt, og vi fik tapas og ost og brød og alt det gode, og vi fik vin, og så hyggeligt. Ja, og man kan sige, det er, sådan, det er også bare stadigvæk der et sted, hvor jeg sådan, hvis jeg har lyst til det, så gør jeg det. Så sådan, så må man tage det kommer med, og det er jo også det, jeg godt ved, når jeg gør sådan noget, så ved jeg, at der er en chance for, at det sådan påvirker min hud, og det har det jo også gjort, så det har jeg jo godt vidst, kan man sige, så det er jo, ja, man ved jo godt, altså, at der er en risiko ved det, eller hvad man skal sige, men det tror jeg også bare sådan lidt, at jeg er der, hvor at sådan, man gider heller ikke gøre sit liv surt, fordi at, altså, at det går ud over ens hud. Altså, sådan, man er mere end ens looks og hvordan man ser ud. Altså, sådan helt ærligt er man bare. Så jeg ved jo også godt, hvorfor jeg sådan er breaket out. Men de er virkelig, virkelig slemme. Altså, de gør virkelig også ondt. Og så siden mig og min
kæreste er gået fra hinanden, der har jeg virkelig, virkelig, virkelig også haft sådan... Min hud har virkelig været slem. Fordi at jeg tror, at der sker meget sådan... Inden i... Ej, jeg bliver sådan lidt rørt nu. Sorry, det er slet ikke meningen, at det skal handle om det her, fordi jeg har ikke lyst til, at det skal være sådan en... Sådan en øvvideo, eller sådan, jeg vil gerne have, at det skal være hyggeligt for jer også at se. Men det er også bare... Virkeligheden lige nu, det er sådan... Det her, jeg er lige nu, så det er jo sådan... Jeg har ikke tænkt mig bare at sætte mig og være... Altså sådan... Hvad skal man sige... Lavet som om ingenting er sket og sådan noget der, fordi det altså sådan et breakup, det påvirker bare en fucking meget. Og jeg sådan, det er sådan, jeg har aldrig rigtig prøvet det før. Sådan. Så det er også mit første sådan ægte breakup, vil jeg sige. Sådan. Så det er også første gang, jeg prøver det op. Prøver at finde hoved og hale i, hvordan man, ja, finder rundt i det og finder sig selv igen og alle de her dejlige ting. Ja, men det jeg vil sige med det var, at min hud, den har virkelig også været slem, siden mig og Mathias, vi er gået fra hinanden. Altså sådan, fordi at der sker rigtig meget herop, og når der sker meget herop på mig, så kan jeg se det på min hud, for det stresser. Altså sådan, når jeg er på overarbejde her, det er jo stress, altså det er jo for meget stress i kroppen-agtigt, som så påvirker ens tarmsystem og alt sådan noget her. Det er noget, der hedder the gut, the gut brain connection eller sådan et eller andet. Det hænger sammen i forhold til, hvad der sker herop og det, der sker nede i maven. Men det er en længere forklaring og sådan noget her. Men i hvert fald bare for at sige, at sådan, hvis du også sidder derhjemme og sådan tænker, jamen jeg spiser mega sundt, og jeg spiser godt og sådan noget, fordi helt ærligt, det gør jeg også lige nu. Nu er jeg startet på den her uddannelse slut marts, og lige siden der har jeg faktisk virkelig spist rigtig godt, og sådan virkelig, ja, det ved jeg ikke, hvad skal man sige, jamen spis godt og sådan noget, og spis godt for min hud, og selvfølgelig har jeg da været, så var der i fredags, hvor jeg var, altså i Aarhus og det der med veninder, men det vil jeg også gerne have lov til, fordi det er en del af, altså, det er en del af livet, det vil jeg stadigvæk gerne have lov til, ja, men hvis du sidder derhjemme og tænker, at sådan, jeg spiser det her, og sådan, der er ikke noget, der virker, og bla, sådan. Men så prøv at tænke over, hvor meget du egentlig går og stresser over. Altså sådan, at du stresser over, at du ikke kan finde ud af, hvad det er i din mad, der breaker dig ud. Altså sådan, tænk over og sådan, prøv at få dine sådan, stressniveauer ned, og prøv at tænke over, at sådan, prøv at sænke dine sådan, stressniveauer i kroppen med at enten, jeg mediterer nogle gange, jeg vil virkelig gerne være bedre til at meditere. Fordi jeg tror virkelig, at det der med lige at tage 10 minutter ud af ens dag, bare lige at give plads til det hele, bare kan sådan... Jeg tror også, det er noget af det nogle gange, folk de misforstår med meditation, ikke fordi jeg er nogen ekspert. Men jeg sådan har hørt lidt det som sådan, at mange tror, at det skal være sådan, at man ikke må tænke på noget, der må ikke være nogen tanker. Men egentlig så handler det om at give sig selv lov til det stykke tid, hvor man så mediterer, at man bare giver tankerne lov til at flyde på en eller anden måde. Og det synes jeg også gør det lidt nemmere på en eller anden måde at meditere, fordi man ved, at tankerne kommer til at flyde. Men i hvert fald gør nogle ting for dig selv, som sænker dine stressniveauer. Altså jeg har gået vildt, vildt mange ture her den sidste halvanden måned, altså sådan virkelig mange ture, og det hjælper mig sygt meget. Også bare for at få nogle sådan skridt på kontoen og få bevæget ens krop og sådan noget. Så virkelig mange gåture og høre rigtig, rigtig, rigtig meget podcast, helt vildt meget podcast og lydbøger og sådan noget her. Og så det her med at meditere, det vil jeg også selv gerne være bedre til. Og så har jeg lavet noget pilates. Jeg har ikke gjort så meget, men en gang imellem, hvor jeg lige føler, sådan, jeg har lyst til at lige gøre lidt mere. Så sådan pilates, det er også en vildt god form for bevægelse, der ligesom ikke stresser kroppen, men som sådan giver en ro i kroppen på en eller anden måde. Men ja, det var i hvert fald bare lige det, jeg ville sige. Jeg vil lige lave en lille update på min hud og hvordan og hvorledes, så ja, jeg håber, at det kan hjælpe nogen, hvis I sidder og har lidt struggles med jeres hud lige nu, og de sidder og stresser lidt over det, så vil jeg bare sige til jer, don't stress about it. But I'm so frustrated.
Nå, jeg har lige bestemt mig for, at jeg vil gå mig en tur nu, for lige at få lidt motion, få lidt gang i benerne, og så høre noget god podcast imens. Det, ja, det kunne jeg lige, det har jeg lige brug for, kan jeg mærke. Så det er også lige stoppet med regn, så det var jo helt perfekt. Så jeg tænker, at jeg smutter afsted nu her. Jeg har lige taget mine træningsbukser på, selvom jeg ikke skal træne. Men det er sådan, de er bare behagelige, og så er det bare rart, når man har noget behageligt på, når man går tur. Så, og det er også fucking dejligt, at man ikke skal have vinterjakke på mere. Det er sådan, når man sådan endelig kan skifte over til sin forårsjakke og sådan noget igen. Det er også rart. Nå, venner, jeg er lige kommet hjem fra min gåtur og har lige været over og købt nogle kaffebønner, fordi det var jeg løbet tør for. Og vandrondeller, fordi det er jeg også løbet tør for. Så nu tænker jeg egentlig, at jeg vil lave min frokost klar, og så skal jeg nok lige vise jer det. Jeg glæder mig så meget. Jeg begynder at være sulten nu. This is how it looks. Så jeg tænker bare lige, at jeg skal have det over i en anden skål, og så skal jeg lige have varmt det her lille stykke brød til. Fordi at det er lidt lækkert til. Det har jeg glædet mig til. Siden i går aftes, faktisk. Okay, jeg er klar til en lille taste test. Jeg glæder mig virkelig meget til det her. Der var sådan en lækker dressing med os. Den er god. 10 ud af 10. Jeg er vildt overrasket over, at den mætter så meget. Jeg har stadigvæk sådan et kvart stykke laks tilbage og en reje og mere salat. Men der er også sådan, altså der er også sådan et helt stykke laks i, kan man sige. Så det giver god mening, at den mætter så meget, som den gør. Men virkelig god salat. Det var godt, jeg ikke puttede quinoa i, fordi så havde jeg da ikke kunne have det hele i hvert fald. Så men mega lækkert, og der er sådan nogle små, de smager så godt. Jeg elsker dem i salat. Jeg ved ikke, hvad de hedder, men det er sådan nogle små. De er også i røde i salaten, men de smager bare sygt godt. De er virkelig lækre. Der er syltet rødløg i, og så, og så har jeg selv puttet lidt cherrytomater i også. Jeg tænker faktisk lige, at jeg lige vil lægge en lille bitte smule make-up, for de kender ikke det med, at man bare lige sådan for at peppe sig selv lidt op, eller sådan for, fordi at, ja, jeg ved ikke, jeg havde nok heller ikke gjort det, hvis jeg bare skulle sidde hjemme i sofaen resten af dagen, men nu skal jeg med Sille til Aarhus et smut og sådan noget der, så nu tænker jeg lige, at jeg lige sådan gør en lille bitte smut af mig selv. Mest for min egen skyld endda. Altså sådan de her dage her, jeg føler sådan, at her på det sidste, det er sådan, altså det har jeg egentlig altid gjort. Jeg har altid sådan lagt mig op for min egen skyld, for jeg synes, det er fucking hyggeligt, og det er sådan, det gør et eller andet for en sådan. Jeg ved det ikke. Det gør, det, alle piger kender det. Jeg tænker, alle piger kender det. Det gør bare et eller andet for humøret. Det gør det virkelig. Jeg fik den her til min fødselsdag af min søster og hendes kæreste, ikke? Chloe Nomade hedder den. Chloe Nomade. Den er så god. Virkelig, virkelig god. Jeg var virkelig på jagt efter en god parfume. Og så var mig og min mor i Matas en dag inden min fødselsdag. Og så var jeg sådan, nu skal jeg finde en parfume, jeg skal have. Og så fandt jeg den der, og så var jeg sådan, Så den er virkelig, virkelig god. Det er, at den ser sådan her ud inde i, eller i pakken. Den har jeg ikke lige fået smidt ud endnu. Men ja. Jeg tænker lige, at jeg lægger en lille smule makeup nu. Så så man lige lidt mere levende ud. Dejligt. jeg overvejer faktisk lidt, om jeg skal være sneaky og tage en kop kaffe mere. Det kunne jeg godt overveje. Enten det eller en kop te, tror jeg. Ja. Og så tror jeg faktisk, at jeg går i gang med og redigere den her YouTube-video, så jeg kan få den lagt op hurtigst muligt til jer. Fordi det er længe siden, jeg synes, jeg har lagt en YouTube-video op. Så det tænker jeg, I fortjener. men ja.
Look at my lamp. So pretty. Jeg føler lidt, at jeg har skiftet tøj sådan noget 3-4 gange i løbet af den her video her. Eller i løbet af den her dag, men you know. Nej, Sille kommer og henter mig lige om lidt, så jeg har lovet, at jeg lige laver 2 kopper kaffe til os. Og så har hun noget kage med ud fra hendes arbejde af, som bare skulle smides ud. Så det bliver lækkert. Nå, friends. Jeg er lige kommet hjem. Vi har været i Aarhus, og det var mega hyggeligt. Sådan en rigtig roadtrip, rigtig girl talk, og der blev bare snakket hele vejen. Det er så dejligt, sådan noget der, seriøst. Det er det bedste. Den bedste form for terapi, det er girl talk in the car. Det er så rart. Jeg tror, alle de kender det, uanset om man er dreng eller pige. Det er det bedste i hele verden. Men jeg vil egentlig også bare lige slutte vloggen af her. Vi endte slet ikke med at få kage, faktisk, fordi at vi endte bare med at drikke en kop kaffe i bilen, og så, ja, så tog vi noget mad på Sunset på vej hjem. Lige noget nemt. Så det var det, det blev til i dag i hvert fald. Så det var også dejligt nemt og mega hyggeligt. Og spontant. Men i hvert fald, så vil jeg bare lige slutte vloggen af her. Fuck, der er da mærkeligt lys lige her. Det var da lidt underligt. Og det var meget lyst. Nå, jeg vil lige slutte vloggen af her i hvert fald og sige tusind tak, fordi I har set med. Jeg ved godt, der er gået lidt tid, men tusind tak, fordi I ser med. Det er så dejligt i hvert fald. Så ellers vil jeg smutte ind og få mit makeup af nu, og så vil jeg hoppe i seng. Så godnat. Vi ses i min næste video. Hej!